Vi er stolte af, at kunderne siger, at vi skal ned til Pia og Leo og gøre en god handel. Høj kvalitet og dyrevelfærd er nogle af de værdier, vi sætter højt, når vi udvælger friske råvarer, som ikke er gaspakket. Vi ser altid nye muligheder og søger konstant efter nye produkter. Vi finder altid løsningen, både til hverdag og fest. Vi har et smil på læben, og humøret er altid højt. Vi har en stor egenproduktion af friske og gode råvarer. Vi arbejder selvfølgelig på at lave vores pølser og pålægsvarer glutenfri og med et lavt fedtindhold og uden unødvendige E-nummer og kunstige tilsætningsstoffer. Går du efter høj kvalitet, er vores 6 ugers krogmodent oksehøjreb helt sikkert noget for dig. Vi viser os ofte til arrangementer i byen, som Open by Night, modeshow, rock under broen og forplejning til Lillebælt halvmarathon. Vi finder altid den vare, der passer dig.